video, hvor jeg spiller Attack on Titan Tribute Game igen for anden gang. Og i den her video spiller jeg sammen med The Full Sakura Mind igen, men denne gang spiller vi, hvor at, vi er Titans. Så en af os spiller menneske, og så nogle andre spiller Titans. Det var, og vi havde en masse sjov, og jeg håber så også, I synes, det er rigtig sjovt at se den her video. Så ellers, jeg håber bare, I vil give videoen en like. Holy shit, jeg er en big motherfucker. En lille motherfucker, ja, det er forskelligt for hvad I er. Og hvis I klikker shift, så går I normalt. Det er sådan lidt for at bare tjuke folk. Sådan for at tro, at det er en almindelig titan. Og når de så endelig kommer tæt på, så begynder man bare at løbe jo rundt og være helt sindssygt. Og jeg kan se en eller anden, der hopper rundt og lander på maven. Det er ikke mig. Så løber du lige sådan. Det var ikke mig, så løber du bare. Du kan ikke løbe fra mig. Ej, så fucker jeg op. Hvad så, kom her. Du fucking titans, det er dig, der skal jagte mig. We don't like you. We don't like you. Oh, wow, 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 wow. Fuck, du er hurtig. Det var du helt sindssygt. Catch me. Jeg ved bare overhovedet ikke, hvor jeg er henne. Det er jeg godt nok glad for, fordi bare en her, det er alene. Det er godt nok den, det er alene. What the action? Yes! Hvor er henne, dreng? Den her gang gør jeg ikke sådan lidt. Okay! Og der er du, Mathis. Du er faktisk rimelig stor. Mathis, jeg kommer over til dig! Slå lige en af jeres venner ihjel. Kommer hen til dig. Jeg er på vej. Oh shit! Oh my god. Er det jeg begge to der, eller hvad? Nej, jeg gør mig noget! Oh my fuck, I tager tre abnormals! Hvad fuck er det her? Kom her! Er den lille? Ja. Oh god, jeg skal væk. Jeg skal have i hvert fald den ene af de der abnormals væk. Så er jeg langsom lige pludselig. Ja. Her kommer Sebastian. Shit. Woo! Whoa, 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 whoa! Fucking chok! Mathis kommer bare ud på siden. Han kommer bare løbende. Fucking chok, jeg fik det. Jeg troede, det var Mathis, der var længere bagud. Jeg kan virkelig ikke det her. Der er abnormals over det hele. Hvad fuck er det her? Kom efter dig! Kom på! Jeg bliver jagtet af tre abnormals. Hvad fuck skal jeg gøre? Så Biggie skal forbi. Hvor er du så hurtig? Det hedder gas og hooks og ikke løb på min barfod. Holy shit, det går på højt! Hvad er det? Wow! Jeg håber bare, jeg slupper af for den ene ham der, der var bare mig en bot. Det var sgu ikke hyggeligt. Det er du. Wow, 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 wow! Du er hurtigere. Jeg tror, de største er hurtigst. Ja. Oh, fuck, jeg har no, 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 no. Oh, oh, no, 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 no. Oh, yeah. What? Jeg stod på huset! Hvordan døde jeg? Og han er helt vildt højt op, Victor, han lige nu. Ja. Du nu hen med en eller anden brunhåret. Ah! Åh! Oh. Han er også med der. Yay! Yeah. Wow, shit, mit buddy! Woo! Sådan. Kan du se mig, Victor? Ja, jeg kan godt se dig. Kommer bare her.
Han er henne ved den røde lagt. Ja, så godt. Og Mathis, er det dig? Er du nysår? Åh, hvad det er, vi går bare langsomt, så du ikke ved, hvem det er. Jeg går efter den her rødhåret. Åh, der er han min højre side. Holy shit, det var bare stejt! Dræber bare alle. Ja, jeg står bare en masse jæller, og jeg ved ikke, hvem de egentlig er. jeg kan se dig heroppe op på sådan et slags tårn der. Okay, nu er du nede på nede tæt ved jorden igen. Okay, du er oppe på taget. Det var heller... Jo, det var en af jer! Fuck! Det var sgu et meget clean cut. Ja, jeg vidste ikke, hvor fucking var han. Det kom også bare et sekund. Og jeg missede ikke. Det er det helt klart, det er også en af jer. Eller også er det bare en almindelig app nu. Det var bare en almindelig. Kom med mig. Fuck, kom med mig, bitch. Kom med mig. Don't fucking hit me. Hvad er det, du laver? No, fuck you. Fuck you, you cannot do that. You cannot do that. Du ikke bare på ham hele tiden. Ja, han hopper jo rundt og alt mod. Så sgu ikke at tage af, så flyver han hen mod mig lige efter. Okay, jeg kan kun se på Victor, jeg kan ikke se på Sebastian. Run! What? Du går lige ned, og så land han om på dig. Shit. Oh, fuck. Yes! Vi tager lige til, jeg følger efter dig. Jeg er bare lige lidt langsommere. Holy. Wow, fuck ja! Kom her, Mathis! Han er en mechanikum! Ja, ja! Den her lyser, det er sikkert Victor. Den store. Og så der er en lille en der. Det er Victor. Victor er den lille. Hvor, det er dig. Det var ikke engang dig. Jeg troede, du var en anden end, der var dig. No. Ah! Ah! Wee!
Han er på vej over smidt. Gå væk! Åh, oh, no, han er på vej op.